Vi skal bruge cola, Mentos og ballon. Ej. Du får en mobil, Mille. Ej, jeg tror altså ikke. Jo, kom nu. Det gør du ikke lige med det samme. Nej, jeg tror. Kom nu, gør det. Pas på din mobil. Så gør jeg det, så gør jeg det. Nej, okay. Skal jeg filme? Stå og kigger der. Nej. Nu! Okay. Der skal flere i. Der skal flere i. Nej, så ikke nu. Der skal... I skal have dem alle sammen i, ja. Flere i. Der er 4 i. Ja, det er sikkert. Nu kommer der cola op i den der. Jeg troede lige. Jo, han er... De sidder alle sammen dernede på bunden. Okay, lad være med at komme. Man kan se dem her nu. Ej, hallo, nu er den simpelthen tæt. Det er på grund af, at der ikke er sukker i jer. For helvede, skulle du have den light? Ja, det skal være light. Det er rigtigt. Light lille. Og Stefan han sagde, at det var lige meget. Er det ikke nu til her? Vi er klar til Stefan. Det kunne være sjovt. Det virker ikke, det skal være nice. Nej, det siger bare sådan for det. Hvor mange mennesker? Nogen havde rystet cola i forvejen, så kulsyren var røget ud, og det duede ikke. Den er for gammel. Colaen er for gammel. Det var derfor, den ikke døde. Ja.